stopper vi her, for jeg kunne godt tænke mig at komme op i det der fyrtårn, eller hvad det er for net. Næste gang. Okay. Hvad hedder det? Tilbage den sidste gang I var her i, hvad hedder det? I 04, der lagde jeg min majspibe der. Nej, jeg har aldrig været tilbage. Det er ham der, spasseren, som jeg taler om. Poul, hvad hedder det her under? Det er Daniel. Og Claus. Og David og Alfred og Paul. Det er ham der med ryggen til. Hej Paul. Hej Paul, du har lovet at skrive slipper, da vi kommer. Og David, hej David. Nej, det er Alfred, undskyld, og David bagved. Jeg byttede lige rundt på, det må I undskylde. Nå, jeg kan svømme hurtigere. Så sejler vi lige under en luksusliner her på lang linje. Den er lidt stor. Jeg håber ikke, de tømmer toiletterne. Så er der lov i skruen. Så har vi en anden en her. Den er også lidt stor. Her er vel en badebog. Der sidder ankeren der. Paul, kan vi ikke komme tættere på? Spirit of Discovery. Og den har en lakskade der. Nej. Der er lidt langt op her. Nej. Vinger til at drenge. Lad krop. Er hun single? Er du single? Det er jeg også. Jeg prøvede den op i Hornbæk, og jeg tænkte, at det virkede, og så gik jeg ind, der var nettet jo lige kommet og sådan noget også. Så var jeg inde og lige, så havde de lavet en anden lige, så vi havde sindssygt meget om den der konception. Så var jeg ude et sted, vi havde den ude på Nørrebro i en butik. Hvem åbner du? Jamen, der er Jeg sådan tænkte, den der, den trækker jeg også i stykker, inden jeg er færdig. det er også lidt. Så måtte jeg bare købe sådan en konception. Så i Tyskland, der kunne jeg spare 4.000, der købte i Tyskland. Så jeg kørte ned til Tyskland og købte. Jeg havde den med i bilen. I kom med en truk og læste op, så kunne jeg ikke komme med. Nu er han der på vej. Hvor kan du se? Det var bare det. Det var sgu en gang. Bare sejle ind og så tilbage igen. Den må jeg lige... Om den er ensrettet. Ja, det er... Måske er du på cykel, så tænker jeg, at du kører på ruller. Til at komme ud igen. Hvorhen? Der er toilet foran. Er det toilet? Der er toilet. Jeg skal skide på det. Det skal du bare gøre ud over det. Ja, så skal I hænge ud over kanten. Der er sådan det kan jeg også godt. Må man godt det her i havnen? Ja, der er et lille plateau bagved. Altså, kan du se et skilt, hvor der står, du må ikke skide. Bare stille mig bag båden og skide. Fortøjning og skidning Så det er forbudt. bare blevet røven ned af. Hvis I holder mine hænder, mens jeg skider sådan der. Der er noget med, at det bliver jo skyllet ud med det samme. Er det ikke, det via vakuum, det der toilet på? Ja, det er bare sådan en pumpe. Har du selv pumpe det ud? Ja, så du kan men det med. Hvor noget ude? Åh, man kan komme derned. Men det giver jo næsten sig selv, hvis du gør lige ved siden af. Det er noget lort, det her. Kom nu, pisser ud. Nej. Skide. Daniel, kan I ikke lige give et tæppe og smide ud over ham, så han ikke sidder her med pikken frem? Og jeg bad om lige at vente lidt helt ærligt. Skal jeg sejle ud igen? Nej, det er lige meget. Det har jeg brugt det her. Det er jo ødelagt. Skal du have et til? Er der ikke til, eller hvad? Skal vi være to? Er du med også? Jeg kan jo også. Ja. Nej, det beklager jeg ikke. Nej, det skulle ikke gå mere siden. Heller bare. Sådan.
Og det her, det er så Danmarks eneste flydende kirke. Så hyggeligt.